Når jeg tegner og tatoverer, så slapper jeg bare helt vildt meget af. Jamen, mit navn det er Clara, og jeg arbejder til dagligt som selvstændig tatovør. Jeg begyndte at lave tatoveringer, fordi at jeg selv elsker tatoveringer, og bare synes, at det var meget spændende, og kunne ikke sådan helt få nok af bare sådan selv at blive tatoveret. Og så startede jeg bare for sjov og købte lidt ting til at kunne tatovere mig selv og mine venner. Og så har det bare udviklet sig og taget fat derfra. Det at være kvindelig tatovør er nok bedre nu, end det har været nogensinde før, tror jeg. Det har jo altid været en helt ekstremt mandsdomineret branche. Så det er vildt dejligt at se, at der er mange flere kvinder i faget nu, end der nogensinde har været før. Det er kvinderne, der også snart er på toppen af den her branche.